Jeg har en tissemand på 2 centimeter, og det var derfor, han blev nødt til at have sex med Aisha, som kun var 10 år. Frihedens soldat, svæb, slutter samfundets vokser, danernes lys og pædofile. Vi går herover. Ja, det er hvad laver du, mand? Hvad laver du, mand? Første spring. Professionelt. Tissemand! Yes! Okay, så har jeg lige fundet en bug. Prøv at se her. Det er virkelig Harry Potter-agtigt, hvis jeg siger Harry Potter. Nå, men de flygter fra politiet. Din bøsse. Hvad siger du? Fuck dig. Hvad siger I til mig? Siger du en fucking bøsse? Så det siger I. Kan du spille smart, eller hvad? Jeg har ikke gjort noget. Ja, jeg skal lige bede dig til. Så gør vi! Jeg har en tissemand på 2 centimeter.